Vi vil gerne lige kort fortælle om, hvorfor det er vigtigt, at I kommer til generalforsamlingen for statsrådet. Og det er det blandt andet, fordi at statsrådet delegerer mandat til dem, der står i studienævnet, som blandt andet er os. Det, der er sindssygt sejt ved studienævnet, det er, at man sidder 4 undervisere og 4 studerende. Det vil sige, at vi er lige så mange studerende, som vi er undervisere. Det vil sige, at underviserne de skal have os med, når de skal beslutte noget nyt. I studienævnet der arbejder vi med vores uddannelse på statskundskab, og vi behandler dispensationssager med mere. Men som noget af det vigtigste, man kan nævne, vi har lavet, så har vi ændret hele vores bacheloruddannelse, sådan så vi blandt andet på 4. og 5. semester får en masse nye timer og får 2 nye fag. Derfor så er det vigtigt, at I kommer og støtter op omkring generalforsamlingen, sådan så vi får et stærkt mandat bag vores studienævn. Der er stor betydning for, hvad det er, vi får igennem over for forskerne. Jeg hedder Marco, og jeg læser 7. semester statskundskab. Derudover så er jeg med til at lave faglig dag igennem statsrådet. Og her til generalforsamlingen, som jeg synes, at du skal komme til, der skal vi have valgt dem, der blandt andet skal være med til at lave faglig dag næste år. Så derfor er det super vigtigt, at du kommer til generalforsamlingen i statsrådet, fordi du kan være med til at dels præge, hvem det er, der bliver valgt til statsrådet, men derudover kan du også selv overveje at stille op, hvis det er det, du har lyst til. Til statsrådet, der ansætter rådssekretærer og tutorer, og det er vigtigt, at de er gode og kompetente, fordi så får de nye studerende den bedste start på studiet, de kan få. Så derfor skal I selvfølgelig komme og stille op til generalforsamlingen i statsrådet. Statsrådet er din stemme i studenterrådet. Studenterrådet de lobbyerer og varetager de studerendes interesse over for den øverste ledelse og over for kommunen. I studenterrådet har man blandt andet kæmpet aktivt mod fremdriftsreformen, og man har også lobbyeret kraftigt for flere studieboliger over for kommunen. For at opsummere, så arbejder vi altså hver dag i statsrådet for jer. Og det gør vi, fordi vi selv synes, det er sjovt og spændende. Så I skal altså ikke rende rundt og have ondt deres. Men den 29. der har vi brug for jeres hjælp, så vi kan stille med det stærkest mulige hold. Vi ses til SRGF. #SRGF. Det var sygt dårligt. Ej, jeg er så dårlig til sådan noget. Prøv at se det her dyr. Jeg synes ikke engang, det er særlig fedt. Ad, kan du ikke tage det væk? Jo, det er det.